Vi er nu 9 uger inde i NFL-sæsonen anno 2011, og vi vil nu her i resten af sæsonen forsøge en gang om ugen at køre en podcast til stede her på NFL Expert. Jeg er Peter, og jeg har Henrik og Jonathan med mig. Velkommen til. Jo, tak Peter. Tak. Og vi vil her i denne uge forsøge at besvare nogle brugerspørgsmål til at starte med. Så vil vi prøve at tage et kig på Midseason Awards, jeg har smidt en blog ud her i sidste uge, hvor jeg kom med mit bud på et All-Pro-mandskab og et bud på, hvem der skulle vinde de priser, der uddeles efter den regulære sæson. Vi prøver at tage et lille kig på det. Og så vil vi slutte af med at snakke om rundens TV-kampe. Hvis vi starter med brugerspørgsmål, vi har fået en række spørgsmål fra Kenneth, og vi har valgt fire imod, som vi vil starte med at diskutere her. Først og fremmest, de nye kick-off-regler. Vil det give en stor fordel til holdene, som udbredt lever af deres angreb? For eksempel Patriots, Colts, Nedmanning, New Orleans Saints, og en ulempe for hold, der er stærkere på forsvaret, for eksempel Ravens, Bears og Jaguars. Nu er vi jo 9 uger inde i sæsonen, så, og vi fik spørgsmålene for en del uger siden, så vi har selvfølgelig også noget at basere det, vi udtaler os om nu her på. Men man kan sige, som udgangspunkt, så det, der bliver ridset op her i spørgsmålet, er jo umiddelbart det, der var forventningen inden sæsonen, at ved at rykke det frem til 35-linjen, jamen så giver man jo altså de dårlige angrebshold, eller dårligere angrebshold, svære udgangspositioner ved, at de altid skal starte med bolden på 20-linjen, eller ofte, frem for, hvilket jo ikke på samme måde vil komme hold med et stærkt angreb til scene. Men hvordan har I synes, at det har udviklet sig så? Jeg synes langt mere, at man kan, at effekten ved det, det er, at det redder de dårlige special teams hold, ved at sige, at dem, der har været dårlige til kickoff coverage, de bare kan indsætte en kicker, der kan sparke den ud over baglinjen til touchback. Mit eget hold, Packers, er et meget godt eksempel på et hold, der har haft problemer med det tidligere, men hvor Mason Crosby har haft rekordmange touchbacks allerede på nuværende halvvejs inden i sæsonen, og det er det forkastelige ved den her regel, som virkelig irriterer mig, det er, at man fratager dem, der virkelig har gjort en dyd af special teams muligheden for at dominere på det område også. Nu ved jeg godt, at der alligevel har været en del store returns, og det har været skide flot. Devin Hester kan stadig gøre det. Så kan du tage ham. Patrick Peterson har fået en god start i ligaen også, men alt i alt, så synes jeg bare, at det gør det for lidt at lave touchback, og så har vi til gengæld set nogle spillere tage nogle meget, meget dybe forsøg på returns, som i enkelte tilfælde har brugt frugt. Jeg synes, at den her, nu nævner Peter, du siger selv det her med vores forventninger, at mine forventninger var helt klart, at det, altså ligesom alle mulige andre, at det til gode ser, at de lidt bedre angreb, men jeg synes også, at som du også siger, Jonathan, at man får altså muligheden for simpelthen at sætte en ind, der kan sparke den nærmest, der kan sætte den i kredset, og så bare, så er det overført, så behøver man ikke have det helt store coverage special team. Og det er jo heldigt. Til gengæld så synes jeg også, at det er også medvirkende til at gøre det rigtig sjovt at se, fordi at mange gange, det har vi set mange gange, at så tager de bare og prøver at lave et endnu større return dybt ind i egen indsøg, og det er jo dybt risikabelt. Og det også kan gøre, synes jeg, det er, at det kan sætte angrebene i en meget, meget skidt situation, fordi at selvom der ryger dybt i indsøg, så prøver de nogle gange at tage den ud, og det lykkes ikke altid, og så står de altså med ryggen mod egen indsøg, og det kan nogle gange give nogle lidt sjove situationer. Ja, og så kan man også sige, jeg synes også, det kan godt være, at jeg har ikke set statistik på det, men jeg synes også, jeg har bemærket, at der er en del kickoffs i år, der egentlig ryger over sidelinjen, altså inden anden søvn, så bolden bliver ført frem på 40-linjen. Det er jo måske en konsekvens af, at man tænker, jamen hvis vi nu kan sparke bolden ned i hjørnet, god hang time, og så ned i hjørnet inden den rammer ind i anden søvn, så kan vi måske stoppe dem inden 20-linjen. Det kommer så bare med den risiko, at hvis man sparker ud over sidelinjen, så får man altså lige 40 yards væk. Det giver jo så også en anden, altså det giver nogle taktiske overvejelser, som man måske ikke på samme måde havde tidligere. Og det synes jeg på en eller anden måde er interessant,
Og også at vi har set, at grænsen for, hvornår man begynder at returnere et kickoff, den er jo blevet flyttet fra, ja, 1 yard dyb i endzone, kunne måske gøre det, men 5 yard dyb, det var i hvert fald et big no-no, til at nu, jamen 5 yard dyb, jamen fint nok, bare løb den ud, i mange tilfælde i hvert fald. Det på en eller anden måde, altså det har givet en, det har ændret taktikken, men om det er til det bedre, det er jeg ikke sikker på, og jeg så gerne, at man flyttede den tilbage, også netop fordi, at de hold, der har gjort en død ud af at få noget special teams til at fungere, det smadrer man for dem på kickoffs. Altså på punts har der ikke ændret sig det store, men på kickoffs, altså mit eget hold Coles har jo været et hold, der aldrig har set godt ud på special teams, og som udgangspunkt ville det jo være en god regel for dem, men det er ikke noget, jeg synes, der hjælper. Ej, altså det der irriterer mig, det er, at det for nogens hold stedgrønne har været flere år, de har brugt på at bygge et stærkt special teams, fordi at det har kunnet afgøre nogen kamp for dem. Og det gør bare chancen mindre for de hold, end det har været tidligere. Fordi at når man møder et superb special teams, så kan du bare sætte din kicker til at sparke ned til touchback i langt størstedelen af tilfældene. Og det er i virkeligheden det, der er det værste, synes jeg, det der med, altså det er rigtigt, hvad betyder ved det, at det ændrer det taktiske, og det gør det interessant og sådan noget, men at man ved en regel går ind og decideret fratager nogle hold en oplagt mulighed, det synes jeg er forkert. Det er lidt konkurrenceforbindende, synes jeg. Ja, det synes jeg. Ja. Okay, næste spørgsmål. Tror I, at lockouten har skadet interessen for NFL på den lange bane? Nej. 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 Hvorfor har den ikke det? Det kan vi jo sige, der har vi jo nogle tal, der kan støtte op om det. Da lockouten sluttede, der var flere hits på nogle hjemmesider, end der nogensinde har været tidligere, altså NFL-relaterede hjemmesider. Åbningskampen i den her sæson var, så vidt jeg husker, den mest set i NFL-historien. Så der er i hvert fald noget, statistisk set er der helt klart noget, der taler for, at... Ja, og nu har vi alle tre været ude på TV2 Sport. Og der har vi fået at vide, at de har aldrig haft højere seertallet i år, så på den måde, det kan vi jo også bakke op med. Ja, i hvert fald på hjemme, og jeg tror sådan set også ude i, at i USA, der har det heller ikke svækket. Jeg tror måske, interessen hen over sommeren var nok mindre, end den ellers har været, men jeg tror i det øjeblik, at folk hørte, at football var tilbage, så... Præcis, det er sådan ikke i gang, det synes jeg faktisk er en spændende pointe, og det jeg er helt overbevist om, at der sidder nogle fyre i nogle høje stillinger over i NFL og tænker på nu, hvordan kan vi på en eller anden måde få inkorporeret det her i en almindelig off-season? Fordi jeg tror ikke, at interessen har været større nogensinde, end da det så endelig gik løs, fordi der skete rigtig, rigtig meget på rigtig, rigtig kort tid. Og det tror jeg gerne, at de vil prøve at opnå igen. Jeg ved ikke, hvordan de vil gøre det, og jeg kan ikke engang tænke mig til en mulighed, men jeg er helt overbevist om, at de sidder og tænker på, hvordan man kan gøre det mere interessant. Ja. Og så kan man jo sige, vi har jo set, jeg tror nøglestenen her, det har været, at NFL ikke mistede nogle kampe. Jeg tror, hvis det var, at der bare var én eneste kamp, okay, Hall of Fame-kampen blev aflyst, men en eneste regulær sæsonkamp, der var blevet aflyst, så ville det have skadet. Og det ser man jo i NBA i øjeblikket, at de ikke kan blive enige, og har jo allerede aflyst, er det den første måned, eller to måneder allerede, de har aflyst. Ja. Og det er jo, altså det tror jeg, det helt klart vil være noget, der kan komme til at skade der. Så. Ja, og ja, måske også på baggrund af, at så kommer man simpelthen bare over til en anden bordkring. Ja. Det er jo det, der tidligere har hjulpet NFL, når NHL har, da de havde en strejke for nogle år siden, der dykkede interessen voldsomt der, og NFL blandt andet noget godt af det. Næste spørgsmål er, hvilke hold er blevet skadet eller styrket på den lange bane via lockouten? Det er jo et svært spørgsmål, og i hvert fald når spørgsmålet går på den lange bane, jeg tror ikke, der er nogen, der har et rigtig godt kvalificeret bud på det. Jeg tror, på den korte bane er det nok mere relevant også at snakke om, hvis vi skal se på den her sæson her. Og der var forventningen jo i hvert fald, at det vil jo være holdene, der... De hold, der vi tager skade af det, det vil jo være de hold, der skulle have nye head coaches, nye koordinatorer,
rookies, der skulle ind og spille en stor rolle fra dag 1. Det kunne være jamen et hold som San Francisco 49ers, ny head coach, ny defensiv koordinator, ny offensiv koordinator. Cleveland Browns, ny head coach, som også fungerer som offensiv koordinator, og ny defensive koordinator. Det er jo gået vidt forskelligt for de to hold, må man jo konstatere. Der må man sige, at 49ers, de bare bragede derudad fra starten alligevel. Der har fået en rigtig, rigtig flot sæsonstart, på trods af, at de har skulle ændre så meget. Og i øvrigt er det også interessant, at Green Bay Packers fik så meget kritik for ikke at holde noget for hele holdet samlet undervejs, og så har de set sindssygt sammenspillet ud fra starten af sæsonen. Men det var måske netop et tegn på, at bare de hold, der holdt sig nogenlunde ved fra sidste år, de også kunne fortsætte i samme rille i år. Det ser jo også, at Detroit Lions, de har kunnet fortsætte deres gode sejrstrække fra slutningen af sidste sæson ind i den her sæson også. Ja, og ja, altså, jeg tror, hvis man skal hive et hold frem, der virker til at være blevet skadet på den korte bane i hvert fald, er det må jo næsten være Philadelphia Eagles. Uden tvivl. På grund af free agency, de henter en masse free agents, især på forsvaret ind, med kun lidt over en måned til sæsonstart. Folk, der aldrig har spillet sammen, ikke kender hinanden. Ny defensiv koordinator, der aldrig har været det. Eller, jo, måske var han defensiv coach for 20 år siden, og sådan noget. Jeg kan ikke engang huske. Han spillede på forsvaret. Det var han selv. Ja, han har selv spillet på forsvaret, det var sådan, det var. Og har så siden været offensiv linjecoach, blandt andet. Og skulle nu lige pludselig over og være defensiv koordinator. Altså, det er da helt klart noget, der i hvert fald i starten af sæsonen kostede det, at de var ikke sammenspillet. Nyt system for rigtig mange spillere, og spillere, der måske ikke var villige til at kæmpe for hinanden på samme måde, som man vil se ved et hold som Green Bay Packers for eksempel, der trods alt kender hinanden, har spillet sammen længe. Jo, men så Miami Dolphins har ikke lavet specielt meget, og det går ikke vanvittigt godt for dem. Det må man jo også sige. Min pointe er bare, at jeg synes ikke, der er noget mønster i det. Nej, det er også det, jeg skulle til at sige, at det er på en eller anden måde, altså, man kan hive eksempler frem på både den ene og den anden måde, der taler for det ene og for det andet, og imod det ene og imod det andet. Og hvis du siger Mikkel, så kan du også sige, at tidligere der har andre hold også forsøgt samme strategi med at lave et såkaldt dream team ved at hente den store den i free agency, uden at det nogensinde har fået den specielt gode effekt, uanset om de har haft kort eller lang tid til at få spillerne ind på holdet. Okay. Næste spørgsmål er, hvor meget vil det sætte spillere som Ryan Williams og Matt LeSjour tilbage, at de på grund af skader i training camp har mistet hele deres rookie-sæson? Ja, vi kan sige, det drejer sig om Arizona Cardinals running back Ryan Williams og Detroit Lions running back Matt LeSjour. Altså, jeg kan jo lige hurtigt sige, at mit helt store håb er, at det overhovedet ikke sætter Ryan Williams tilbage. Det er måske også, men det er måske lidt nævnt håb, fordi at der er ikke nogen tvivl om, at det sætter ham tilbage. Altså, alene den her forkortede off-season, jeg har læst, at nogle trænere vil sige, at det har kostet et sted mellem 1000 og 1500 snaps, altså repetitioner, at de ikke har haft OTAs, minicamps osv. Når man så lige skal plus det med en hel masse i den regulære sæson også, hvor de, altså man skal huske på, at når man er på injury reserve, så man må heller ikke træne med. Altså man må godt læse i playbook, man må godt til møderne og så videre, men man må ikke være med i træningen. Så jeg er helt overbevist om, at de mister rigtig meget. Man kan så sige lige nøjde med de to, at running back er ikke den sværeste position, men det er sådan en fra. Nej, men det vil jeg så næsten sige, at det gør det endnu værre for dem, at de netop er running backs. Fordi at hvis det havde været en quarterback, så kunne jeg argumentere for, at det er ikke ville gøre det helt store, fordi at det er de færreste rookie quarterbacks, der er klar fra starten, og så havde de bare et år til at sætte sig ind i playbooken og lære systemet fuldstændig uden ad. Running backs, der har du lidt en anden indstilling om, at running backs, de skal ind og kunne bidrage fra dag 1, og det havde både, ja, Lions, de havde nærmest sat hele deres angreb op efter det, efter LeSjour, og Cardinals havde også sat sig stærkt på Ryan Williams, og allerede sendt Hightower væk derfra. Ja, det giver et klart slag, men jeg tror næsten, at det giver større slag til holdene, fordi at spillerne bør kunne komme tilbage på samme niveau sidste år, som de var forrige år. Og der vil begge to i mig væk stadigvæk være spillere, at du kan forvente kommer til at bidrage rimelig meget.
akkurat, som du ser, at Ben Tate har gjort i år hos Texans. Ja, og man kan så hive frem, altså Ben Tate var jo en af to spillere, der meget tidligt i sidste sæson i preseason var ud for sæsonen på running back af forholdsvis tidligt valgte spillere. Den anden, det var Cleveland Browns' Terry Hardesty, som så kom tilbage og blev skadet i preseason i år og missede en del træningstid der. At så komme tilbage har fået noget spilletid i løbet af sæsonen, uden egentlig for alvor at gøre sig bemærket og er nu blevet skadet igen. Så det er igen som lidt ligesom før også med hvem der bliver skadet og hvem der bliver styrket. Det er svært at forudsige, og jeg tror også, altså skadestypen har også meget at sige. Michael Lesjors skade er en skade, der er noget sværere at komme tilbage fra, end den Ryan Williamson er blevet ramt af. Og så i noget, der så kan tale for dem begge, er så også, at det er i begge tilfælde anden rundevalg. Det er spillere, som holdene har brugt et tydeligt valg på, og har gjort en indsats for at få ind på holdet allerede, ja, inden de bliver skadet. Så det er højst sandsynligt også spillere, de vil satse på, når de vender tilbage. Bare der taler om et 7. rundevalg, som måske skulle være lykkelig for at komme på practice squad. Så vil det nok ikke gøre helt så meget. Altså, så er det bare, nå ja, det er hvad der sker. Det er det ikke. Jeg tror ikke, det er det samme tilfælde her. Hvis vi skal vende os væk fra brugerspørgsmål, lad os nu endelig også lige sige tak for spørgsmålene til Kenneth, og hvis der er nogen derude, der har nogle spørgsmål, så send dem endelig til os, så skal vi gerne tage dem op i en kommende podcast. Hvis vi går videre, Midseason Awards. Jeg smed jo i sidste uge et blogindlæg op med mit bud på et All-Pro-mandskab her ved Midseason, og et bud på Midseason Awards. Hvis vi holder os til selve awardsektionen og går igennem de forskellige priser, der skal uddeles, så tager vi det lige om lidt. Men inden da, så vil jeg gerne lige høre jeres bud på, hvad er den største skuffelse i år på holdbasis? Hvilket hold er det mest skuffende indtil nu? Hvis jeg skal starte, så jeg synes, at det er Indianapolis Colts, og det synes jeg, fordi at Peyton Manning, han bliver skadet, det kan man ikke gøre noget ved, sådan er det. Men at de går så meget ned på baggrund af, at de mangler én mand. Altså det er fint nok, at de ikke vinder divisionen, og det er, når Manning, han ikke er med. Men at de går helt i stå, det synes jeg er meget, meget skuffende. Ja, jeg vil så nok pege på Philadelphia Eagles. Ikke fordi, at de har set så katastrofalt ud. Jeg tror stadigvæk godt, at de kunne ende med at konkurrere om en wildcard-plads eller sådan noget. Men det begynder allerede at se svært ud, og imod væk, så var det et hold, som var blevet dybt dream team, og som i hvert fald på papiret burde være et stensikkert playoff-hold, og også en potentiel Super Bowl-contender. Så de ligger med en record på 3-5 på nuværende tidspunkt. Det må jeg sætte dem ned i den meget skuffende kategori. Ja, jeg er enig i begge to også. Jeg nærede i hvert fald en vis forhåbning om, at Coles ville om ikke være en kandidat til at vinde AFC South, så i hvert fald vi kunne være et nogenlunde konkurrencedygtigt mandskab, fordi at selvfølgelig betyder Manning meget, men der er sgu også talent på holdet ellers. Altså, der er nogle første rundevalg på det hold, der jo altså har præsteret godt, Dwight Freeney, eller måske ikke nødvendigvis første rundevalg, men altså stjerner på holdet, Pro Bowl-spillere, Dwight Freeney, Robert Mathis, og på forsvaret, vi har en Reggie Wayne, en Dallas Clark på angrebet. Altså, der er sgu spillere på det hold, der burde kunne gå ind og gøre en forskel, men det har i hvert fald ikke de seneste uger, der er det, der er gået helt, helt galt, startende med kampen mod Saints. Og ja, jeg tror ikke, de går 0-16, men jeg er ikke optimistisk omkring, at der kommer en sejr forløbet. Jeg satte så meget på, at den ene sejr, der muligvis kan hentes, den kommer den 4. december mod New England Patriots. Men det er nok bare et nævnt håb. Eagles er jeg også enig i, men hvis jeg så skal hive et hold frem, der ikke er blevet nævnt, så må det være St. Louis Rams. Ja, helt enig. Det var jo, altså man kan sige, det var vores allesammens bud på vinderne af NFC West. De har haft et svært program, det skal vi have med i overvejelserne. Der var flere kampe af de her, man ikke bare på forhånd kunne forvente, at de ville gå ud og vinde. De spillede deres første divisionsopgør i søndags, taber den så til Cardinals, men der var, altså, det var forventet, at de alt til trods, vi kunne være konkurrencedygtige nok til at kunne i hvert fald have 4 sejre her efter 8 runder, og de har vundet én kamp. Især er det skuffende at se, at holdet på trods af både McDaniels, som jeg virkelig havde forventet, kunne sætte gang i deres kasteangreb og skabe en,
en ny spændende offensiv tid i St. Louis, så er de gået tilbage til nærmest at være ringere på offensiven end nogensinde før. Lidt hårdt sagt, men de er eddermame dårlige på den offensiv på nuværende tidspunkt. Sam Bradford har overhovedet ikke, nu har han også været lidt skadet, men han har overhovedet ikke kunnet leve op til de forventninger, som man havde til ham på forhånd heller. Nej, det er faktisk overraskende, synes jeg, fordi McDaniels har jo været kendt netop som den her quarterback guru, både med Tom Brady og Matt Castle. Kyle Orton også, ja, selvfølgelig. Bradford er nærmest gået i stå, efter at McDaniels kom der. Det kan man sige, det er altid det andet år for quarterback, siger man i hvert fald, det er altid svært. Men altså, Bradford er. Og ja, de havde et svært program, men du så jo, fordi jeg holder med Cardinals, jeg så kampen mod Cardinals, og det var et sørgeligt, sørgeligt Rams-hold. Virkelig, virkelig sørgeligt. Hvis vi så skal prøve at være lidt mere positive, så det mest overraskende hold, der vil jeg gerne have lov at starte, fordi der må jeg jo nok bukke mig dybt, dybt, dybt i søvn for San Francisco 49ers. Jeg havde dem til at vinde to kampe. På søndag kan de have fire dobbelt det antal. 9 kampe ind i sæsonen. Ups. Jeg vidste det eneste, jeg kan sige der, men altså. De så forfærdelige ud i preseason. Ikke at man skal lægge for meget i preseason, det har jeg efterhånden lært. Lions vandt alle deres fire kampe det år, de gik 0-16. Men det var virkelig, virkelig ynkeligt, det de præsterede i nogle af kampene på angrebet. Og selvom der var talent på forsvaret, så havde jeg ikke forventet, at de ville kunne gøre det så flot, som de har gjort. Og Frank Gore har efter en lidt svag start på sæsonen, har han jo fundet sin endnu en ungdom, må man sige, og har nu 500 yard rushing kampe i træk. Det er altså 8 kampe ind i sæsonen har de vundet 5 kampe mere end nummer 2 i divisionen. De kan jo have sikret sig en slutspilsplads om 4 uger. Det er det første hold nogensinde, der har sikret sig en slutspilsplads før december. Nej, men altså jeg havde ikke gjort nogen forhåbninger om, at Cardinals de skulle gå i Super Bowl eller noget som helst, men jeg havde absolut heller ikke haft nogen bange anelser om, at 49ers nærmest skulle ligne et powerhouse efter den her sæson. Men den anden positive overraskelse, Cincinnati Bengals, havde en rookie quarterback, rookie stjerne receiver og rookie offensive coordinator. Og har altså 6 sejre ud af 8 nu her. Men nu, det går vi også ind på senere, men deres program, det bliver alvorligt sværere her de næste 4 uger i hvert fald. Og jeg glæder mig meget til at se, hvad de kan komme med. Altså, jeg er fuldstændig enig i begge hold, og vil så egentlig bare tilføje lidt mere til Bengals, fordi at det kan ikke slippe ubemærket hen, hvor fantastisk den her rookie-duo med Dawson og AJ Green har klaret sig allerede på nuværende tidspunkt. Gode talenter begge dele. Uden tvivl, AJ Green var et af de absolutte toptalenter i den her draft. Det var der heller ikke nogen som helst tvivl om. Men at de allerede halvvejs inden i den første sæson af deres karriere ser så godt ud sammen, det overrasker mig. Det er jo mere imponerende. Det er 5 sejre i træk, Bengals, de har nu. For første gang siden 1988. Ja, lige præcis. Og de har foruden det her spændende rookie-duo i angrebet, så har de fået rigtig, rigtig godt gang i deres defensive linje også, som spiller rigtig flot. Lige til det kan jeg måske tilføje, at de har faktisk haft et godt forsvar en del år, og deres defensive koordinator, Mike Zimmer, er min personlige favorit af alle koordinatorer overhovedet i NFL til at blive head coach næste år. Det er heller ikke i tvivl om, at han bliver. Det er faktisk gået lidt ubemærket hen, hvor godt deres forsvar egentlig er, men de spiller virkelig flot fodbold. Ja. Og jeg er især imponeret over den defensive linje, de har fået støbt sammen. Det er en uhyggelig dyb linje, de har der. De har 8 mand, der roterer på den linje, der... Ja, reelt set, man mærker næsten ikke forskel, når de skifter ud. Det er uhørt, hvor stærk den... dybt det, de har på linjen i år, synes jeg. Ja, lige præcis. Ja. Hvis vi så skal gå til priserne, og vi starter bare fra toppen med MVP, Most Valuable Player. Der tror jeg, vi alle tager den sammen. Ja, jeg tog Aaron Rodgers i sidste uge, og det ændrede hans præcision i søndags i hvert fald ikke på, at det også vil gøre i dag. Det er ikke, der kan være tvivl. Altså, han stadig sikker stiller for sig selv, og han,
han er en leder udover, nej, jeg vil ikke sige udover det så vanligt, men han er en leder oppe i Peyton Manning, Tom Brady, kategorien. Ja, man kan sige, at han er på vej til, hvis han holder det her snit, han har gjort i de første 8 kampe af sæsonen, så vil han slå NFL-rekorden for completion procent, for yards og for passer rating. Det skal så nævnes lige 2 sekunder, at Tom Brady i 2007 også var på vej til at slå alle de rekorder midtvejs i sæsonen, og ikke endte med at slå nogle af dem. Han slog så touchdown-rekorden i stedet. Men noget af det interessante den her gang også, fordi der bliver kastet mere i dag, end der gør i gamle dage, så den her med yards, den bør et eller andet sted også være lettere at slå end nogle af de andre, men der er Rodgers altså også på vej til at have den højeste yards per attempt siden 1954. Ja. Med den statistik, han er på vej til nu. Så ja, Aaron Rodgers er med afstand MVP-favoritten på nuværende tidspunkt. Ja. Det ligner et Packers-hold, der skal bryde sammen, hvis ikke han skal have den. Ja. Men hvis vi nu antager, at det sker, hvem er det så, I kan se, der måske i løbet af anden halv sæson kan gå hen og presse på, og om ikke vinde prisen, så i hvert fald være blandt kandidater til den? Jamen, man kan sige, at det hænger jo unægteligt rigtig, rigtig meget sammen med, hvem vi tror på at holde. Ja. Man skal også huske på, at den her pris, den bliver givet for regular season. Så det er sådan lidt ligegyldigt, om de klarer sig rigtig godt i slutspillet. Ja. Men jeg kunne, hvis han fortsætter et godt spil, så, og Lions, de fortsætter at være gode stil, så tror jeg, at Stafford, han kunne byde sig deroppe af, men så skal han bare have endnu bedre statistikker, end han har på nuværende tidspunkt, for rigtig at være en kandidat. Ja. Men det hænger sammen med Lions, det skulle også være holdet, der skulle gå op og udfordre Packers, og det ligner på nuværende tidspunkt også det hold, der er bedst chance for at slå Packers af de resterende hold. Ellers så skulle det være en Fred Jackson for Bills, hvis Bills de går hen og vinder deres division. Ja, but nu tog det så jeg tager en lidt utraditionel, på den måde, men I der ikke bliver nævnt så meget, synes jeg. Jeg tror meget på Baltimore. Ray Rice kunne godt blive en kandidat. Jeg har så lidt, man kan sige, i AFC East kan man heller ikke rigtig komme ud om Tom Brady. Han har måske ikke leveret en sæson helt på niveau med sidste år, det skulle da også være pokkers, hvis han kunne gøre det. Men han har set i spillet solid i største sæson. De sidste par kampe har ikke været helt så gode som de første, men overordnet set er han nok umiddelbart første udfordrer af de spillere, der er på banen. så er der jo lige en Peyton Manning, man kunne overveje om ikke Coles elendighed i år berettiger en titel til ham, men den dropper vi bare at snakke om. Så vil jeg lige se hive den anden Manning frem, Eli Manning. Vi har et Giants-hold der på 6-2 nu her, på førstepladsen i NFC East. Hvis de kan vinde den division, så kunne Eli Manning måske godt presse på. Han spillede en flot kamp mod Dolphins i forrige uge. Genererede et flot comeback der, og gjorde det egentlig det samme her i weekenden med en flot fjerde quarter mod New England Patriots. Ja, og som Justin Tuck, deres defensive end, ude at sige, at man kan ikke stave til elite, uden at bruge bukserne i og lige. Der er jo den her med good Eli og bad Eli, men hvem ved, han kunne da godt komme i betrækning, som du også siger, specielt hvis de vinder deres division. Ja, jeg snyder en måde hjemme i pigerne, om nogensinde. Videre til Offensive Player of the Year. Jeg valgte Calvin Johnson. Der er mange muligheder, må jeg indrømme. Aaron Rodgers kan jo, altså hvis han vinder, hvis han holder fast i de her statistikker, er han jo også svær at komme udenom. Men altså, Calvin Johnson, 11 touchdowns i de første 8 kampe, det er 12, nu kommer jeg faktisk 20, jeg tror det er 11. Det er jo altså også heller ikke at kende sig. Jeg vidste, at det var ikke Aaron Rodgers. Jeg synes, at Aaron Rodgers er meget, meget svær at komme udenom. Ja, men jeg vil bare sige, at hvis man endelig skal komme udenom ham, så kan man gerne have et superbud. Ja. Man fortsætter fra, at Bærer skulle også godt være bud af dem, vi ikke har nævnt indtil videre. Ja, Wes Welker. Mange, mange yards, og en del, også nogle touchdowns jo. Ja, men han er ikke den der. Det har jeg svært ved at forestille mig. Ja. Steve Smith.
Steve Smith, ja. Men så kræver det, at han snart begynder at tage lidt flere boldene til endzone. Og det er det samme, jeg kan sige om Matt Forte. Ja, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Okay. Defensive player of the year. Der er to, Jared Allen, men som jeg også skriver, så er der talrige kandidater til den her titel. Vi har både Jared Allen og DeMarcus Ware, der er i hvert fald forud for den her weekend her, og havde kurs mod sagsrekorden. Vi havde en Darrell Revis, der havde tilladt en passer rating på 2,9, når du blev kastet i hans retning. Steve Johnson sørgede så flest nok for, at den kom op på omkring 12,1 her i weekenden, men det er jo særlig uhørt lavt. Så der er mange kandidater, end Patrick Willis, nævnte jeg ikke i min top 5, men er også en mulighed på et stærkt 49ers forsvar. Altså jeg synes jo, at Jared Allen har leveret den mest dominerende præstation, jeg har set i den her sæson, men det var én kamp over hele sæsonen indtil videre. Der synes jeg ikke, man kan komme uden Revis. Altså det er, du siger selv, 12,1 har quarterback completion mod ham. Det er jo helt vanvittigt. Altså han giver det forsvar så mange muligheder, det er han kan bogstaveligt, eller næsten i hvert fald bogstaveligt talt, fjerne en alt fra angrebet. Det er vanvittigt at have sådan et våben på forsvar. Enig, jeg synes også, det ligner en kamp mellem Revis og Jared Allen på nuværende tidspunkt. Hvis jeg skal nævne en lille outsider, bare for at nævne en outsider, så vil jeg gerne gøre opmærksom på Jason Pierre-Paul også. For Jack, som har fået anden årsspiller, som har fået en fantastisk starter. Hvad er han over på nu? 10-6? Jeg tror, det er deromkring, ja. Det kan jeg jo undersøge, mens jeg snakker videre. Og det er på trods af, at han i princippet ikke er en rigtig starter, når lige så snart O.C. Humaniora er tilbage. Men Pierre-Paul er virkelig ved at sætte sig hjemme som en meget, meget stærk pass rusher for det her Giants. Ja. 9,56, ja. Og en forced fumble. Men det er rigtigt. Han er virkelig, og han er også, han er blevet en spiller, som offensiv koordinator virkelig skal gameplanen omkring. Og det er et eller andet sted, det må være det højeste, man overhovedet kan opnå. Ja, lige præcis. Revis, ja, det var 12,1. Nu har jeg også lige tjekket op på det. Okay. Offensive rookie of the year. Cam Newton, AJ Green, Julio Jones og Andy Dalton. De fire var i hvert fald de fire, jeg var nødt til at skrive på listen. Jeg tog Tyron Smith som en femte, men det var med en vis margen fra top 4. Og jeg har Newton som et, og det er, ja, altså jeg må jo, ligesom jeg må bukke med dybt besøg på Fortnite, og så må jeg også gøre det for Newton. Jeg er ekstremt overrasket over, hvad han har leveret. Det har ikke altid været kønt, men det har været spektakulært, når det har været, og det har virkelig været spektakulært indimellem. Og oftere, end jeg havde ventet. Ja, jamen, nu har jeg jo heller ikke ligefrem holdt igen med at være skeptiker over for ham, så det ville også være underligt, hvis ikke jeg sagde, at jeg var overrasket over, hvor godt han egentlig er klaret. Jeg synes stadig, at han laver alt for mange fejl, og de må også konstatere, at Panthers, de har taget for mange kampe, også kampe, som de reelt set var med i ellers. Men hvad han på egen hånd har præsteret, har været virkelig imponerende. I øvrigt så har han jo også fået sig i gang i en anden ungdom for Steve Smith. Men ellers så vil jeg egentlig pege på Andy Dalton, som synes jeg nok den quarterback, jeg helst vil have til at føre mit hold til sejr. Et eller andet sted, så selvom du siger, at Cam Newton han har været den mest spektakulære spiller indtil videre, så er det Andy Dalton, der har ført Bengals til det hold, vi lige kalder lidt af de store overraskelser i år. Ja, og det er derfor, jeg så også Peter King fra Sports Illustrated, der var en af de 50 personer, der skal stemme på prisen, på alle de her priser, når sæsonen er slut. Han var ude at sige her i efter weekenden, at han havde godt nok taget Newton som sin midseason offensive rookie of the year, men han ville være fristet til at ændre det til Andy Dalton, hvis det var i dag. Og det kan jeg også godt se logikken i. Altså, Dalton er trods alt den af de to, der er 6-2, selvom Newton har bedre stats. Jeg synes også, at
Jeg var mere positiv end jeg over for Cam Newton, men han har selvfølgelig også overrasket mig. Jeg vil nok også pege på ham. Men jeg synes også, når man ser Andy Dalton, det kan man ikke gøre uden også til AJ Green. Han har spillet rigtig, rigtig godt her i de første 8 kampe. Og så synes jeg også, en DeMarco Murray fra Cowboys har et fremragende snit per yard. Til gengæld har han kun ét touchdown. Det trækker måske lidt i den anden retning, men han har virkelig vist sig som en game changer. Man kan sige, at DeMarco Murray han er først lige kommet i gang inden for de seneste 3 uger tid. Så han er nok nærmere den femte mand, som kunne snige sig op af listen efterhånden. Men det er rigtigt, han har spillet fantastisk, lige så snart han for 11 år fik chancen for dem også. Ja, og det er jo også... Det er nok at sige, at Cam Newton, han har kun vundet 2 gange. Ja, og derfor så var mit valg, det endte på Andy Dalton. Og jeg vil så også sige, hvis det var, vi skulle prøve at se på, hvem der kunne snige sig med i feltet her til om udslutningen af sæsonen, så ville det Marco Murray også helt klart være min topkandidat. Jeg tror, at det er 8,3 yards i snit, han har løbet for i... Ja, 6,7. Ja. Og det er jo spektakulært. Altså, og hvis man ser ham spille, altså selv derimod Rams, jo, han løb for 91 yards på et touchdown, det trækker selvfølgelig snittet op, men han havde jo bare en evne til gang på gang på gang på gang at få 5 yards, 6 yards, 5 yards, 5 yards, 6 yards. Det var så han brød hele tiden igennem linjen, der skulle stoppes on the second level, som man siger. Og så synes jeg, en meget vigtig point er, at i det, han gør det mod Rams, der kommer han overrasker langt de fleste. Men han bliver altså ved med at gøre det kampen efter, og selvom nu er der gameplay på ham. Nu kan man rent faktisk lave en gameplay mod ham, og bliver ved med det. Yes. Okay. Defensive rookie of the year. Jeg er 2, Von Miller. Med Aldon Smith som 2'er og Marcel Darius som 3'er. Den er tæt, synes jeg, men som jeg også skriver, hvis man ser på, hvordan Miller han spiller, så vil jeg godt våge på, så at der ikke er nogen defensiv rookie, der spiller bedre. Han har fået noget kritik, han blev bænket i en kamp af trænerne, fordi de ikke var helt tilfredse med hans spil, men det er det, jeg ser, når jeg ser ham spille, det er en ekstremt dominerende rookie outside linebacker. For Broncos. Set over hele sæsonen, det giver ret i, at han har været den bedste. Men hvis du siger lige nu, så synes jeg, at Alton Smith er den bedst spillende rookie. Defensive rookie. Primært baseret på hans helt exceptionelle oktober måned, hvor han havde 6,5 sacks i løbet af måneden. Og i øvrigt også en safety. Så det, jeg synes, at Alden Smith han er stærk på vej til at konkurrere og Von Miller. Men umiddelbart så vil det være de to, jeg ser som topkandidaterne lige nu. Og så har jeg besøgt. Hvis man nævner en tredje, så kunne det være Marcel Darius fra Buffalo, der specielt, da han kom ind på nose-tackle, gjorde det. Altså nærmest han gjorde en forskel på det forsvar. Ja. Er der nogen, vi sådan måske kunne se komme out of nowhere her i de sidste 8 runder og kæmpe med om prisen? Jeg kan ikke bare komme på nogen. Ikke out of nowhere, for det er for sent. men hvis Ryan Kerrigan han pludselig stiger til sidst, så kunne han godt komme derop af. Han havde trods alt en rigtig god start på sin rookie-sæson også. Men lige når det med Kerrigan kan man måske også... Men det taler ikke ligefrem til hans fordel, at han spiller hos Redskins. Det går bare ikke til at gå på. Enig. Nu kommer jeg lige i tanke om en anden kandidat også, som måske vil være noget overraskende. Det skulle være J.J. Watt. Jeg har svært ved at se ham vinde sådan en pris, fordi han er 3-4 defensive end. Og så skal man virkelig være spektakulær, hvis man skal have en chance for det. Men hans spil, synes jeg, har været rigtig, rigtig godt, når jeg har studeret ham for Texans. Og hvis han bryder igennem og får lavet en lille regning en god måned, eller en 6 gode kampe i stræk med 4-6 eller sådan noget, så kunne han godt begynde at nærme sig deroppe af. På nuværende tidspunkt har jeg klart ham inde i top 5 i hvert fald. Apropos Texans. Efter Mario Williams han blev skadet, så har Brooks Reed overtaget på en starterplads på outside linebacker. Han har 4-6 i sine sidste 3 kampe. Han kunne måske også være ved at holde øje med. Det kunne han.
Så er Frank Outsider, der jo egentlig dybest set mest vil være special team rookie of the year, Patrick Peterson. Hvad nu, så han lige returnerer 3 mere? Ja, vi så jo, kan man sige, Percy Harvin vinde offensive rookie of the year for nogle år siden, selvom hans primære, det han jo nok i høj grad også vandt den på, egentlig var hans spektakulære special teams-spil. Selvfølgelig gjorde han det også godt på angreb, men special teams havde også en del at sige. Okay. Det var ikke et tosset bud. Comeback player of the year. Steve Smith, Matthew Stafford. Det var min top 2, og jeg kan ikke umiddelbart se, hvem det er, der skulle være lige nu. Altså, lige inden gik på, der nævnte du selv Frank Gore. Ja, Frank Gore. Kunne måske være bud. Jeg synes, Matthew Stafford, uden tvivl. Jeg synes heller ikke, der er nogen konkurrence. Der er Matthew Stafford, og så er der alle de andre. Det ved jeg ikke. Altså, jeg synes Steve Smith, ham har jeg selv her, men altså, han er i hvert fald, han er tilbage på højt niveau efter nogle lidt anonyme sæsoner, og så kan man jo sige, jamen, har Stafford nogensinde spillet på et så godt niveau, at man kan sige, at det egentlig er et comeback, det han laver i år? Ja, det synes jeg. Det synes jeg bestemt, man kan. Fordi at jeg er ikke i tvivl om, at hvis han går ned i morgen, så er Lions ikke længere et engelsk fodboldkandidat længere. Jeg synes, at han har taget det hold, det man vil kalde over toppen, altså over the top, at det er lige skridtet ekstra, at de får den her franchise quarterback. Ja, men om man kan sige, uden Calvin Johnson, så vil det heller ikke være hvor de er nu. Så de to hjælper hinanden, og Johnson har trods alt passeret, uanset hvem der har været under center. Men jeg er enig i, at uden center... Jeg synes ikke, at Steve Smith har været dårlig nok til, at du for alvor kan kalde det et comeback. Det var trods alt 554 yards, han havde i sidste sæson. Ja, der er folk, der har vundet det på mindre. Men okay, han har ikke været skadet, det kan man så sige. Han har ikke været skadet, han har kun mistet 3 gange over de sidste 2 sæsoner. Ikke? Og han har trods alt bare for 2 sæsoner siden, der var han tæt på at have en Pro Bowl-agtig sæson. Yes. Okay, coach of the year. Jim Harbaugh. Uden tvivl. Ja, så er det ikke noget der. Altså når man ser på sidste år, hvor de var... Fra de 6 og 10, jeg kan faktisk ikke huske deres breaker, men det var ikke særlig god. Og den har ikke været særlig god de sidste mange år. De har stort set ikke lavet noget i off-season, udover at få helt en ny trænerstab. Og nu er de, måske top 5, top 7, top 10 i NFL. Det er fantastisk, hvad Jim Harbaugh har gjort. Hvis du skal nævne en konkurrent, så bliver du nødt til at i Mike Zimmer. For at kunne finde en coach, der konkurrerer med Jim Harbaugh for at være coach. Ja. Mit alternativ, mit primære alternativ, det er så en James Ward hos Lions. Det har været lidt undervejs i nogle år, men nu begynder det jo at kigge på holdet, og der må man jo trods alt også give Swartz en del kredit for det. Men Harbaugh er, han er standardvalget over alt, man siger i øjeblikket. Og det... Hvis 49ers fortsætter bare nogenlunde, som de har gjort i første del, så kan jeg ikke se andre tage dem. Heller ikke selvom... Jo, så skulle det da lige være, hvis Lions de vinder resten af kampene og vinder NFC North. Men det tvivler jeg på. Assistant coach of the year. Der har jeg så Mark Zimmer. Der synes den har Jonathan nævnt. Det kan smage hver andre. Nej, det er jeg enig i. Jeg har Chuck Pagano fra Ravens som mit primære alternativ, men nej, altså det er selvfølgelig, det er Mike Zimmer nu her, og det kan jeg ikke, jeg kan ikke sige et alternativ. Eller også skulle det eneste mulighed, synes jeg faktisk, at nu jeg ser, hvis jeg står og kigger på din liste, og du har også nævnt defensive coordinator Vic Fangio fra 49ers. Man må sige, at Harbaugh har gjort det rigtig, rigtig flot, det er slet ikke det, men Fangio har altså også bedre igen. Wade Phillips skal man heller ikke helt kæmpe. Han har taget et forsvar, der er rangeret som et af de allerdårligste i NFL sidste år, og med en kort off-season, vil jeg mærke, har han gjort det til et ganske, ganske anstændigt og til tider faktisk også et ret godt forsvar i den her sæson. Men... Jeg ville være trommerende på ud, hvis der havde en comeback assistant coach. Ja, men det kan man jo så sige. Zimmer, hans forsvar præsterede faktisk ikke på superhøjt niveau sidste år heller, så det var også godt til ham. Okay, vi har lidt travlt nu her, så lad os gå videre til executive, og der er jeg jo blevet ved Cincinnati og har
til min egen store gru og overraskelse konstaterer, at jeg er nødt til at vælge mig. Lavede du den her liste før eller efter Carson Power Trade? Efter. Ah, okay. Ja. Efter. Den, det er simpelthen, det hedder bare for to første ord. Ah, okay, et første og et andet, men det kan de to første. For noget, de ikke bruger. Altså, de får jo dybest set gratis. Det er helt sindssygt. Plus en super draft med AJ Green og Andy Dalton. Han fik noget kompensation for Chad Ochocinco, der jo har vist absolut intet hos New England Patriots. Og han har, må man så heller ikke glemme, han har fået forlænget kontrakten med left tackle Andrew Whitworth, der jo er begyndt at slå sit navn fast som en af de 2-3 bedste left tackles i ligaen. Så at han har haft en fremragende offseason og regular season. Og så har han, ligesom andre ejere, men også i forskel for mange andre, han har rigtig meget med holdet at gøre, altså han tager mange beslutninger. Ja, han er jo general manager for holdet, det faktisk. Ja. Og det er altså, det er ham, der har givet Mark Zimmer det her forsvar, som vi snakkede om før. Det er ham, der har skaffet angrebet, som du snakker om nu her. Han har gjort det rigtig, rigtig godt. Plus, og det synes jeg heller ikke, man skal glemme, han holdt fast i Marvin Lewis som head coach. Mm. Der var mange, der forventede, at det var slut efter sidst, som jeg var en af dem. Og han holdt fast i ham, og det har jo altså også spurgt frugt, må man sige. Så kan vi se andre, der går hen og tager den? Det er måske umiddelbart lidt svært. Det er svært at hamle op med det, Mark Brown, han har præsteret nu her. Så skal det jo, altså jo, jeg er en, jeg ikke har nævnt på listen. Det skulle måske være en Martin Mayhew hos Detroit Lions. Har trods alt stor ære af det hold, der er blevet sammensat der. Og alternativt kunne man måske også nævne en Ted Thompson hos Green Bay Packers, der jo har slået for opbygningen af det her 8-0. Men med Ted Thompson har prøvet titlen før, og det er mere eller mindre de samme spillere, der er der nu, som det han tidligere har fået titlen for. Så man kan ikke, synes jeg ikke, man kan ikke blive ved med at give ham titlen for. Nej, altså. Jeg tænker også, det hedder eksempel til of the year. Altså, det hedder ikke of the decade eller noget af den stil. Så jeg tror egentlig, hvis der var nogen, der skulle konkurrere med Mike Brown, så er det dine to år på listen i Trent Baalke. Og det er primært, fordi han har fået den vigtigste mand af dem alle sammen i en fantastisk head coach, Jim Harbaugh. Yep. Okay. Lad os så her til sidst tage en kig på de kampe, der nu bliver sendt på Bands TV her i den her uge her. Der bliver sendt 5 kampe live, og så har vi et sammendrag også, som vi lige vil komme omkring. Hvis vi starter med torsdagskampen her mellem San Diego Chargers og Oakland Raiders. Der er meget, der tyder på, at Darren McFadden er ude for Raiders, og wide receiver Michael Floyd er ude for San Diego Chargers. Men hvad har vi sådan af forventninger til kampen? Jeg må indrømme, jeg har en eller anden idé om, at det ikke bliver pænt. Jeg har en idé om, at Chargers, de langt om længe begynder at vise, hvor det er skabet, det skal stå i AFC West. Man kan også sige, at hvis man lige skal nævne en ekstra krydderi, så det vil også være kampen om det første, fordi de andre hold er simpelthen ikke spillet nu. Det vil det. Vinderen tager førstepladsen, og ja, hvem vinder? Jamen, jeg tror klart, at det er på hjemmebane. Raiders har, som du nævnte, ikke Darren McFadden, men Carson Palmer har endnu ikke. Det er virkelig særlig imponerende for dem. Jeg tror, at Chargers, at Greg Mandowski, han er ved at få bedre og bedre styr på det her forsvar, og det, jeg synes, det er, altså, men jeg havde så også, jeg havde i første sæson, jeg havde Chargers til at gå i Super Bowl. Det tror jeg så ikke længere på, de gør. Men jeg synes stadigvæk, det er et godt hold, og hvis Philip Rivers kan lade være med at kaste alle de interceptions, Så tror jeg også, de kan slå Raiders. Jeg tror ikke, at han stopper med at lave alle de fejl der. Så umiddelbart, der tror jeg faktisk mest på Raiders, fordi jeg ser dem som en mere stabil ud. Og i sådan en kamp, divisionskamp her, der tror jeg, at Raiders de tørster så meget efter det, at de snupper sejren i den her gang. Det kan man så sige. Raiders vandt jo begge møderne sidste år, så Chargers er jo en af det hold, der har revanche til gode. Og jeg synes, Raiders, ja, de er på en måde er de stabile, men altså, de sidste to kampe her, 0-28 hjemme, nej, ude, var det vist, nej, det var sgu hjemme, mod Kansas City Chiefs, smider en
klar føring mod Denver Broncos og Tim Tebow. Det gør man altså ikke. Det gør man altså bare ikke. Man taber ikke til Tim Tebow på den måde. Og de er udisciplinerede. De laver alt for mange fejl. Altså bliver kaldt for alt for mange straffe. De formår bare at grave hullerne for sig selv. Chargers har fundet et pass rush langt om længe, som du jo også bemærkede formentlig her i weekenden med Aaron Rodgers. Og jo, men jeg bemærkede også, at Chargers hold, der begraver hullerne for sig selv. Primært i en Rivers, der begraver hullerne for dem. Men trods alt ikke mere, end at de, det er selvfølgelig spekulation, det ved man jo ikke, men at de først taber kampen til allersidst, altså det kunne de have gjort alligevel, det var klar over, det er spekulationer, men det er der, han kaster det hele væk. Ja, man kan sige, at han kaster det jo egentlig i princippet væk med de to pick sixes i første quarter, men han, det jeg så også synes, der er positivt efterfølgende, det er jo, at han jo faktisk ved at levere et flot comeback. Han får jo altså trods alt kørt Chargers inden for 7 point med chance for os og udligne i slutspillet. Det kunne så være et andet element, at de måske ikke smørte væk hele weekenden, men alligevel var tæt på i hvert fald at så slå Packers. De smørte det i den grad væk mod Chiefs. De har tabt 3 kampe i træk, altså mentaliteten kunne godt være, at de virkelig er slutspillet nu. Men også, at de er gået mentalt ned omvendt, kan man også frygte. Det kunne man så også. Ja, jeg ser det nemlig omvendt, fordi NFL, det handler rigtig meget om at skabe det her momentum, og lige snart kommer en dårlig rytme, hvor du føler, at du er tæt på, men du alligevel hele tiden taber kampene, så skaber der en eller anden form for usikkerhed, som jeg tror, en sådan type, personlighedstype, som Rivers meget nemt kan blive ramt af. Og det kan jeg godt se, før San Diego Chargers ind i en videre dårlig stime, som allerede er på 3 nederlag i træk. Men så kan man så også, at Raiders de har et enormt stærkt løbeforsvar, men Chargers er ikke vanvittigt afhængig af deres løbeangreb. Og men det kan man så sige, at Raiders viste ikke rigtigt det løbeforsvar her i sidste weekend. Det kan man så sige. Hvis vi så skal prøve at gå videre her. Vi var 2 på Chargers og 1 på Raiders. Søndag kl. 19 på TV2 Sport, der er det Cincinnati Bengals hjemme mod Pittsburgh Steelers. Den første virkelig, virkelig hårde udfordring i år for Bengals. Ja, men nu, jeg var lidt nødvendig tidligere, nu bliver det altså alvor for Bengals her. I de næste 4 uger, det er alle 4 divisionsopgør, 2 af dem er mod Steelers, og så ikke mod Ravens og ikke mod Browns. Det er virkelig, virkelig nu, at Bengals de skal vise, hvad de gjorde af. Personligt så har jeg måske ikke den helt store fidus til Andy Dalton, han for alvor kan stå imod. Steelers, de vil sikkert komme med alt, fordi at de ligger på 6-3, Bengals ligger på 6-2, Bengals har en bye week til gode, og det vil så også sige, at Steelers på den måde jo er sådan set er bagud i forhold til Bengals nu her, så de vil gøre alt for at vinde den kamp, og jeg er ikke sikker på, at Andy Dalton han kan stå imod. Det man så kan sige, det er selvfølgelig, at Andrew Wilson spiller rigtig, rigtig godt i øjeblikket på left tackle, deres offensive linje i det hele taget er god, og så har de det her forsvar. Så, altså, jeg tror Pittsburgh, men jeg vil ikke afvise Bengals. Jeg har været en overraskelse indtil nu. Jonathan? Jeg har sgu svært ved lige at gennemskue, hvad jeg skal tro på. Jeg tror, at det bliver en tæt kamp. Men hvem der vinder? Nu siger du Steelers, jamen, så lader jeg mig argumentere for Bengals. Jeg ser et ungt hold på vej fremad. Der er selvtilliden i orden og er inde i en lang, lang sejrstime. De er på hjemmebane. De slog også Steelers i sidste sæson. Andy Dalton er den kloge quarterback, så han er ikke typen, jeg vil frygte allermest. Gå ind til sådan et meget, meget stærkt og lidt komplekst forsvar, trods alt. Så hvis der er en rookie quarterback, der skal kunne stå imod, så er det Andy Dalton. Det kunne godt tage for, at Bengals de jo en sejr hjemme her. Og hvis jeg lige må tage den inden du kommer på, Peter, så kan man også sige, at Jake Rubin har vist sig som en virkelig. Hvis vi så skal prøve at gå videre her. Vi var 2 på Chargers og 1 på Raiders. Søndag kl. 19 på TV2 Sport, der er det Cincinnati Bengals hjemme mod Pittsburgh Steelers. Den første virkelig, virkelig hårde udfordring i år for Bengals. Ja, men nu, jeg, var lidt, jeg,
jeg var lidt inde på det tidligere, at nu bliver det altså alvor for Bengals her. I de næste 4 uger, det er alle 4 divisionsopgør. 2 af dem er mod Steelers. Og så ikke mod Ravens og ikke mod Browns. Det er virkelig, virkelig nu, at Bengals de skal vise, hvad de gjorde af. Personligt så har jeg måske ikke den helt store fidus til Andy Dalton, han for alvor kan stå imod. Steelers, de vil sikkert komme med alt, fordi at de ligger på 6-3, Bengals ligger på 6-2, Bengals har en bye week til gode. Og det vil så også sige, at Steelers på den måde jo er sådan lidt af bagud i forhold til Bengals nu her. Så de vil gøre alt for at vinde den kamp, og jeg er ikke sikker på, at Andy Dalton han kan stå imod. Det man så kan sige, det er selvfølgelig, at Andrew Wilson spiller rigtig, rigtig godt i øjeblikket på left tackle. Deres offensive linje i det hele taget er god, og så har de det her forsvar. Så, altså, jeg tror på Pittsburgh, men jeg vil ikke afvise Bengals. Jeg har været en overraskelse indtil nu. Jonathan? Jeg har sgu svært ved lige at gennemskue, hvad jeg skal tro på. Jeg tror, at det bliver en tæt kamp. Men hvem der vinder? Nu siger du Steelers, jamen, så lader jeg mig argumentere for Bengals. Jeg ser et ungt hold på vej fremad. Der har selvtilliden i orden og er inde i en lang, lang sejrstime. De er på hjemmebane. De slog også Steelers i sidste sæson. Andy Dalton er den kloge quarterback, så han er ikke typen, jeg vil frygte allermest. Gå ind til sådan et meget, meget stærkt og lidt komplekst forsvar, trods alt. Så hvis der er en rookie quarterback, der skal kunne stå imod, så er det Andy Dalton. Det kunne godt tage for, at Bengals de hiver en sejr hjem med. Og hvis jeg lige må tage den inden du kommer på, Peter, så kan man også sige, at Jake Gruden har vist sig som en virkelig innovativ offensiv koordinator. Han kunne godt finde en god gameplan til at stå det her komplekse forsvar, det blev bare forsvar. Jeg har, ligesom Jonathan, også meget svært ved den her. Jeg tror også, jeg må gå med Steelers umiddelbart. De har forsvaret til at volde problemer, og selvom man kan sige, at Andrew Whitworth, han vil stå for James Harrison, der kommer fra en fantastisk kamp mod Ravens med 3-6, og må være sulten efter at have misset 4 kampe, og i den grad endnu en divisionsrival, han skal op mod nu her. Ben Roethlisberger har egentlig spillet ganske, ganske pænt her i den seneste måneds tid, og jeg tror alligevel, de har det, der skal til for at komme forbi Bengals, men jeg tror også, det kan blive, jeg tror, det bliver inden for et touchdown, og jeg tror også, det bliver down to the wire. Det kan godt blive et touchdown i sidste sekund, der afgør det, et field goal i sidste sekund, der afgør det. Men hvis det bliver det, så bliver det højst sandsynligt, hvis Steelers der vinder, fordi sådan plejer det at være. Ja. Lige præcis, og derfor siger jeg også. Okay, klokken 22.15 på 3+, der er det divisionsopgør i NFC North, når Chicago Bears tager imod Detroit Lions. Lions vandt det seneste møde i Detroit, men Bears er jo kommet ind i en rimelig god stime nu her, slog Eagles i weekenden, slog Buccaneers i London. Lions tabte 2 kampe i træk, inden de så her vandt deres seneste kamp. Hvordan ser vi det? Lions har jo så den fordel, at de kommer fra en fri uge og har haft 2 uger til at lade op til kampen. Og måske få nogle spillere lidt klar. Det ser ikke ud til, at jeg ved bedst, end det klarer til kampen, skal det så lignes. Hvem siger vi her? Bare kom, Jonathan. Meget, meget klar. Ej, det skal nok blive en,
en underordnet divisionskamp, men jeg ser Lions som klar favorit. Jeg har, som så ofte før, lidt underligt, og det er svært at finde ud af, hvorfor Bears i trods alt vinder rimelig mange gange. Men alt i alt så synes jeg, at Lions' hold hele vejen rundt faktisk bare ser stærke ud end Bears. Nu ved jeg godt, at de spiller i Chicago den her gang. Men ja, det altså Lions, de har en point differential på 92 i den her sæson. Bears, de har på 26. Det siger lidt om den sejrsmarken, Lions de har vundet deres kamp med i år. Jeg synes, det virker meget aggressivt at sige, at de er klar favoritter. Altså, personligt har jeg Chicago som favorit. Dermed ikke sagt Lions igen, fordi de er et meget spændende hold, og de er spiller opportunistisk, og spiller virkelig, virkelig godt. Men jeg synes bare, at Chicago, det virker som om, at de har vundet de sidste tre kampe, altså de har travlt i den her division. De kan ikke tabe den her kamp, fordi at så kommer Lions lige ved to kampe foran Bears, og de har vundet begge de indbyrdes opgør. Det har Chicago altså ikke råd til, og jeg synes, det virker som om, at de kommer på den nærmest. At det er det selvfølgelig ikke, men det virker lidt som sådan en desperat jagt efter altså Packers, de har kørt, ikke? Og så leger han sig. Jeg synes også, jeg synes også, det er små til favoritvandheden, alene næsten i kraft af hjemmebanen. Men, ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gå med. Bears, jeg synes, de har spillet fremragende i de seneste uger her. En god præcision mod Eagles her i weekenden, Matt Forte er fremragende spillende. Det jeg så næsten, er mest imponeret over her fra weekendens kamp, det er jo egentlig, at vi har mærket den offensive linje. Den holdt altså Jay Cutler oprejst i hele kampen. Det tillod ikke et eneste sack mod et hold med Trent Cole fra den ene side og Jason Babin fra den anden side. En Colin Jenkins i midten. Nu venter der så godt nok en Dominican Sue, der i den grad domineret i de to hold seneste møde. Og der venter en Clifford Will, der jo altså også spiller fremragende for tiden på ydersiden. Men hvis den offensive linje der kan fortsætte det, den har leveret her i de seneste uger her, så, og Jay Cutler egentlig også kan gøre det, så synes jeg nok, at Bears må tage favoritværdigheden på sig. Men når det så er sagt, jeg går ikke imod Lions i den her kamp her. Jeg tror simpelthen bare, at de er så sultne efter at vinde. Så. Du nævnte det for ganske kort tid siden. Sue var ret dominerende i den første kamp, og udover det, så havde de altså 3-6, et fra både Avril, et fra Jackson og et fra Young. Plus at de alle sammen havde nogle quarterback hits på Cutler også. Han var rimelig jagtet i den kamp. Så Lions, de viste, om ikke andet, så viste de, at de godt kunne komme igennem den her offensive linje. Og selvom den er blevet forbedret siden, så har jeg svært ved at se, at den pludselig skulle være så god, at du kan regne med, at Jay Cutler, han ikke stadig skal kunne se spøgelser undervejs. Det er i hvert fald ikke et vanvittigt favorabelt matchup for Matt Forte, der har været deres koldeste våben. Jeg synes, Lions de har alt for stærk en defensiv linje til, at jeg ville kunne regne med, at Bears' offensiv linje, de ville få særlig meget at sige i den kamp. Og det går ikke alene ud over Cutler, det går også ud over Matt Forte. Hvis man kan have nogenlunde styr på ham, så har man også ret godt styr på Bears' hold. Men så kan man så også vinde den om, at det kan også gå ud over med Stafford, at Chicago har et ganske godt forsvar, og som du også nævnte, Peter, de har ikke nogen af deres, altså Michael Lesure ud fra hele sæsonen, der er jo et bedste, sandsynligvis i hvert fald ikke klar. Så de har ikke nogen af deres, de har hentet Kevin Smith, den igen, og han er altså ikke lige frem på det niveau. Og så vil jeg også pointere med hensyn til Matthew Stafford. Jeg synes ikke, nu jeg har fuld Lions en del i den her sæson her. Og jeg synes ikke, det han har leveret i de seneste kampe her, har været helt op på niveau med det, han leverede i starten af sæsonen. Så det kan være, det har hjulpet med en bye week til ligesom at få styr på det hele, men jeg er lidt skeptisk omkring ham endnu. Men, Eller ikke den seneste indsats, han havde mod Broncos? Nej, ikke så meget i den. Hvad altså, manglede han der? Ja, jeg så den kamp har jeg ikke set det hele. Jeg har ikke set det hele den kamp der, men jeg synes ikke. Altså, han havde en quarterback rating på 130 i den kamp. Ja, men nu er quarterback rating ikke det hele, skal vi også huske. Nej, så siger vi completion percentage. Det var en ramt på stort set alle hans kast.
han var temmelig dominerende den seneste gang mod Broncos, hvor de også, hvor Lions vandt ret klart. Det hører det så også med ved, jeg vil så lige pointere, det hører også med dertil, at Broncos generelt ikke har det, hvis det er allersærkest forsvar, og også at det er touchdown, der skabte Johnson. Det var måske mere Johnson, der skabte det, end det var Stafford, men okay. Det er en situation der, men hvis man ser på de foregående kampe, de to nederlag i hvert fald, især der til 49ers og til Falcons, der var det ikke helt optimalt. Og det er det, jeg måske godt kunne frygte, at et bedre forsvar, som Bears, det kunne jo frem fra ham. De havde lidt held til at begrænse hans effektivitet i de seneste møde, synes jeg. Da betragtning af den styrke, som 49ers har vist i år for deres forsvar, så synes jeg nu også, at hans indsats i den kamp er ganske acceptabel. Acceptabel, men ikke på niveau med det, han tidligere har leveret i sæsonen. New York Giants, de skal besøge San Francisco 49ers, også i kl. 22. Det synes jeg. Der bliver vi sammendrag for den kamp på 3+, umiddelbart efter Bears mod Lions. Det synes jeg jo er bortset fra Cardinals kamp selvfølgelig. Så synes jeg faktisk, det er den mest spændende kamp overhovedet, mest interessante kamp overhovedet i den her runde. Jeg synes, jeg glæder mig vanvittigt til at se, hvordan den her offensive linje 49ers, som har set god ud, men som du også sagde, Peter, var helt horribel i off-season. Skal man ikke pre-season, skal man selvfølgelig ikke altid lægge for meget i, men der har i hvert fald set god ud her i den her i sæsonen indtil videre, mod det her Giants forsvar, der virkelig, virkelig er stærkere på pass rush. De har Jason Pierre-Paul, som Jonathan fremhævede før, jo, også Human Euro, Justin Tuck. De har mange våben på pass rush. Og se dem mod den offensive linje, og se hvordan Alex Smith reagerer. Indtil det ved, at han blev styret rigtig før, at John Harbaugh. Men hvad når han selv skal begynde at tænke lidt? Altså, hvad når han får sådan en 100 kilos fyr der i hovedet? Hvordan reagerer han på det? Og hvordan vil deres forsvar stå overfor, som jeg nævnte tidligere, med good Eli, bad Eli? Hvordan vil han reagere på et aggressivt forsvar som 49ers? Jeg synes, det er en vanvittig spændende match. Og hvem vinder den? Ja, puh, ja. Jeg tror faktisk, at hvis Giants kan få lagt det pres på, som de nogle gange gør, så tror jeg, at Alex Smith, han bogunder. Jeg tror på Giants. Det er jeg fuldstændig enig i, med præcis den samme begrundelse, at de to quarterbacks, der er det Eli Manning, der kan stå imod mest, og derfor så tror jeg også, at det bliver ham, der vinder topopgøret. Jeg kan jo lige pointere, at vinderne af den kamp her vil indtage anden seed i NFC. Giants er jo 6-2 nu her, og Niners er 7-1. Saints og Falcons spiller i den tidlige kamp. Vinder Saints, den vil de være 7-3. Vinder Falcons, vil de være 6-3. Men det vil jo ikke være bedre end eventuelt 7-2. Så vinderen her vil altså være anden seed i NFC. Teoretisk set kan man så sige, hvis 49ers vinder og Packers taber, så er de begge to 8-1, og så skal man til at rende ud, hvem der egentlig er first seed, men minimum anden seed i hvert fald. Så det er jo, på den måde er det jo i allerhøjeste grad et topopgør. Giants kan formentlig igen være uden Ahmad Bradshaw. Hakeem Nicks ser ud til at kunne gå hen og blive klar til kampen. Det kunne godt vise sig at være ret vigtigt. Men jeg må indrømme, det kan godt være, at det bare er ren kompensation fra min side, efter jeg var så hård ved 49ers forhold for sæsonen. Men jeg tror, jeg går med 49ers her. Jeg tror, deres forsvar har det, der skal til for at kunne begrænse Giants offensiv, og Frank Gore er super godt spillende for tiden, og jeg har tiltro til, at han også kan levere en god præstation her, og at Harbaugh kan finde en måde at besejre Giants på. Så, 2-1 der for Giants. Sunday Night Football klokken 20:02 på 3+, det er AFC East Rivalry number 1, New York Jets mod New England Patriots. Rex Ryan mod Bill Belichick. Patriots vandt det første møde. Hvem vinder det andet? Jeg tror på Jets. Jeg tror på Jets, fordi Patriots, de er ikke så gode. Det har de faktisk ikke gjort hele sæsonen, men nu er jeg på det seneste, og de så har fået at tage kampen. Jeg tror, at Jets, de går den modsatte vej. De ser bedre, og jeg tror, at Rex Ryan, han får det her hold givet lige præcis så meget op, som de skal være for at slå Patriots.
Det jeg er ikke i tvivl om, at han formår at give dem op, men det er jeg heller ikke i tvivl om, at Belichick gør med Patriots-spillerne. Det bliver den intenst rivalopgør, som så ofte før imellem de to. Men jeg stoler bare ikke særlig meget på Sanchez mod de gode hold, og det er årsagen til, at jeg ikke tror på dem i playoff i år, Jets, og det er også årsagen til, at jeg ikke tror på dem mod Patriots. Lige der vil jeg så sige, jeg synes faktisk, at Martinez har gjort det rigtig godt i playoff. I playoff har han for så vidt også en god record indtil videre, men jeg synes bare ikke, at det som sådan har været ham, der har båret holdet i de playoff-kampe heller. Nej, det bare vil frem til, det var, at det kunne godt tyde på, at han stæver op til det største kampe. Hvis vi skal tage noget rent statistik forud for kampen, så kan vi sige, at de her to hold har delt møderne mellem sig i de seneste tre sæsoner. Og Jets har vundet de seneste to år på hjemmebane. Som de jo så altså også har her i weekenden her. De tabte jo meget famøst med 45-3 hos New England sidste år. Vandt tog så til Boston igen i slutspillet der vandt. Og tabte så her med 21-30 her for en måneds tid siden. Da de igen gæstede Gillette Stadium. Hvem vinder den? Det er så det store spørgsmål. I siger Patriots og Jets henholdsvis. Jeg siger Patriots. Baseret på, at jeg simpelthen ikke kan se for mig, at et hold trænet af Bill Belichick med Tom Brady på quarterback taber tre kampe i træk. Jeg kan ikke mindes, hvornår det sidste skete. Det er sket to gange tidligere siden forud for sidste weekend, og det er sket to gange siden 2003, at et Bill Belichick ledet New England Patriots-mandskab tabte to kampe i træk. Det var tredje gang, det skete her i weekenden. De har ikke tabt tre kampe i træk i den regulære sæson i den årrække der. Jeg tror, Belichick han finder en måde at få sat sit hold så meget op på, at de kan gå ud og vinde kampen. Men det bliver tæt, og jeg vil nok holde Jets som svage favoritter, men jeg vil ikke undervurdere Patriots her, så jeg går med dem. Monday Night Football. 2:30 natten til tirsdag på TV2 Sport, det er jo så NFC North, Minnesota Vikings mod Green Bay Packers. Packers vandt det første møde, vinder de også det andet, Jonsson? Ja, det gør de jo nok. Jeg kan normalt ikke lide at være jubeloptimist og alt det der, men objektivt set, så er det svært at pege på et 7-0 hold på hjemmebane spille mod et 2-6 hold, og så forventer, at det skulle være udeholdet, der vinder kampen. Rodgers er forrygende spillende i øjeblikket, så det er svært at se, hvordan Vikings skulle vinde kampen. Men jeg vil trods alt sige, at det her matchup, som vi har set tidligere før, også med Jared Allen mod, ja, det bliver sandsynligvis Newhouse igen, det er meget, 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 meget skidt matchup for Packers. Det lykkedes dem sidste gang at redde sig ud af det i anden halvleg ved at sætte en ekstra mand på Jared Allen. Og så jeg vil håbe, de gør det samme en gang til. Men det er trods alt. Jared Allen, han skulle være årsagen til, at Vikings formår at containe Packers lidt. Jeg synes overhovedet, der er noget jubeloptimistisk ved det. Jeg synes, det er sådan helt objektivt, der er Packers det bedste hold i NFL lige i øjeblikket, og Vikings, det er et af de dårligere hold i NFL. Altså, jeg kan ikke se, hvordan de Packers er på hjemmebane. Altså, som du også siger, hvis Jared Allen har sit livskamp op, altså, på en eller anden måde, det skal han selvfølgelig nå frem til Aaron Rodgers mange gange, men på en eller anden måde skal du også tage sig i hovedet på Rodgers, det er svært ved at se, men hvis det sker, Så har Vikings også en chance ved, at det bare er et kæmpe lokalopgør. Eller ikke lokalopgør, men rivalopgør. Men at jeg overhovedet ikke logikken og objektivitet og sådan noget, så jeg kan se, at man kan holde på andet end det. Det er det, mere eller mindre det samme med Vikings hver uge, at hvis de skal vinde, så er det deres aller største playmakers, der virkelig skal spille de helt store kampe. Det er Jared Allen, der er den markant største stjerne på forsvaret, og som kan ødelægge en hver offensiv linje, og så er det Adrian Peterson, der er den helt store playmaker på angrebet.
Jeg vil så sige, at det ser ud som om, at de har fået i gang noget rimelig positivt med Christian Pond også. Og jeg synes egentlig, at de har et nogenlunde habilt angreb, men det er bare svært at se, hvordan de skulle kunne følge med det her angreb, som ærligt talt ser ud til at være det stærkeste angreb siden Patriots i 2007. Ja, jeg er fuldstændig enig her. Det er... De forsvaret har en god chance for måske at begrænse Aaron Rodgers og Packers angreb til effektivitet. Men alligevel, på trods af at forsvaret gjorde gode figurer sidst, så taber de stadig med 27-33. Og nu skal de så på angrebet, altså med Charlie Johnson på left tackle og Phil Loadhall på right tackle forsøge at stoppe en Clay Matthews. Der undervejs i kampen vil line op over for dem begge to, højst sandsynligt. Det har jeg svært ved at se dem have succes med. Og så spiller Packers forsvar også bare så opportunistisk her, at før eller siden, så må de næsten få Christian Pond, og der imod væk er en rookie. De må få ham til at få gjort ham så forvirret, at de får lavet et stort spil. Han så fantastisk godt ud i det første møde mellem holdene, og så også godt ud i det efterfølgende, den efterfølgende kamp for Vikings mod Panthers, var det. Men jeg tror ikke på, at det er godt nok til at kunne slå Green Bay Packers på udvægen. Nu gjorde vi ellers et ihærdigt forsøg på at sælge Vikings, og gjorde vi ikke det? Jeg synes, det kommer ned til det her ind igennem søndag. Det er Vikings eneste chance. Ikke eneste chance, men det er i hvert fald... Det er meget tæt på. Nej, men Adrian Peterson er en uhyggelig playmaker. Packers har haft ufattelig store problemer med mange gange før. Så altså, hvis han kan have en stor kamp, og Jared Allen formår at stoppe Rodgers på egen hånd, så kan det være, at de har en chance.